Jamen, goddag, goddag. Det her er en lille film, vi laver til forældrene, til de børn, der skal starte her 1. maj. Vi må desværre ikke invitere jer herop. Vi har undersøgt det. Vi kommer til at gøre det så hurtigt som muligt, og det kan være, at det bliver til juni eller til august eller noget. Så skal vi nok kalde jer herop og vise jer det hele. Men i første omgang må I nøjes med film. Så vil vi sige noget om dagligdagen på Rosendal, noget om miljøet, noget om forældresamarbejdet og noget om den dag, børnene kommer, den første dag, de kommer. Allerførst vil vi sige noget om forskellen på at gå i BFO og gå på byggelegeplads. På BFO der er jo det, der hedder kontrolleret fremmøde. Det vil sige, at børnene skal komme hver dag, medmindre de har aftalt andet med forældrene. Men i klub og på byggelegeplads, der kan de komme og gå, som de vil. Så vi holder ikke opsyn med, om de er her eller ej. Og de kommer, fordi de har lyst, eller fordi de har aftalt deres forældre. I starten, de første uger, den første måned, kan vi måske godt lave nogle aftaler, men normalt så kommer de alle sammen til at starte med, og hvis de ikke kommer, så ved forældrene alt om det. Det er først, når de bliver lidt ældre, de begynder at have legeaftaler derhjemme om eftermiddagen og sådan noget. Så vil jeg godt sige noget om åbningstiderne. Det er sådan, at vi altid åbner, når børnene er fri fra skole. Hvis de en dag har tidligere fri fra skole normalt, så åbner vi tidligere. Så det behøver I ikke være bekymret for. Så er det åbent til klokken 17, eller er det 17.30 mandag til torsdag, og fredag lukker vi så klokken 17. Ja. Og vi gør det så sådan en halv time før, fordi vi er jo et kæmpe område, så har vi en klokke, som vi ringer med, så siger ding, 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 ding. Og der kommer en lille lyd ind om den, måske om der. Og det gør vi så en halv time før, og et kvarter før vi lukker, så børnene også kan vide det. Og nu siger jeg lige Martin, og vi har jo glemt at præsentere os selv. Men Martin er jo pædagog på Rosendal, arbejder meget med rollespil og spændende aktiviteter. Ja, lidt i mere nørdet ende, hvor vi både tegner og spiller brætspil og laver rollespil og en masse udeliv. Så der sker en masse ting, og jeg er finde inde i Troldehulen, så man kan se, hvor der er alle mulige beplantninger og eventyr klar. Og jeg hedder Peter Ejls og er leder af Klub Ballerblå, som Rosendal er en del af. Ja. Og for øjeblikket også pædagogisk leder på Rosendal. Lige præcis. Og så er der jo også, vi har aftenklub indimellem. Jeg har ikke haft det lige øjeblikket, men aftenklub har fungeret sådan, så vi har åbent fra 17.30 til klokken 8. Og fordi vi på byggelegepladsen har lidt flere børn fra forskellige, eller bredere spænd af, hvad det hedder, klasserne, så har vi børnene lidt længere, og det er alle børn, der kan komme, hvad det hedder, og melde sig til. Så er der et lille måltid, vi plejer at lave, hvor der er 20 børn, der kan komme og spise med, og hvis man så ikke har mulighed for at komme på den her liste, og ikke når det, så hvad det hedder, så nogle gange har man selv madpakke med, eller smutter lidt tidligt, og det er ikke fordi, man skal være der til klokken 8. Ja. Så bare sige, hvis der er skolefri dag, som ikke er hele dag, så åbner vi fra 10 til 17 på alle de skolefri dage. Ja, lige præcis. Og når I kommer selvfølgelig, så skal I selvfølgelig krydse af, for vi har sådan en krydsersæde, som vi bruger til jer forældre, til jer børn, så I kan se, jamen nu er min veninde eller ven kommet, eller så de, når jeres forældre lige ringer til os, så kan vi også finde ud af, om de er kommet eller ej. Og det skal man selvfølgelig huske at krydse af derud. Kan du sige mig til noget om arrangementer og kolonier og sådan noget? Jamen, Rosendal har nogle faste aktiviteter, som vi kører ugentligt, som man kan gå ind og se på ugetavlen. Men i løbet af året har vi så også nogle forskellige arrangementer. Vi har nogle kolonier. En koloni kunne for eksempel være, at vi tager til Lalandia, vi har taget til Bornholm tidligere, eller laver nogle helt andre ting. Der er også en rollespids weekend, typisk i uge 28, så hvor vi tager over med Dragon Factory over på Lundgården, og så spiller vi rollespil derovre. Og der sker nogle forskellige ting i løbet af året. Vi har også nogle forskellige fester med forskellige temaer. Vi har en Hawaii-fest, som er et kæmpe hit, hvor vi kører hulaskørter og tager planter indenfor og alt muligt. Og så har vi Halloween, hvor vi laver sådan en spøgelsesbane, som børnene skal igennem, og vi er skræmt for videre sans. Som det er i hvert fald lige nu. Så alt muligt? Ja. Men hvordan får forældrene at vide, når de ting er der? Jamen, de her ting, de kommer ud på Tabulex. Lige nu som klub, så benytter vi os mere Tabulex, end vi begynder at afle, som skolen gør. Så vi sender beskeder ud til jer igennem der, og nogle gange så også på mails, men det er typisk Tabulex, at vi sender information ud. Der er selvfølgelig også nogle sædler, der typisk kommer op i gangen, og nogle gange så kan børnene også få nogle af de her sædler med hjem, så er der noget information til jer, hvor de skal tilmelde sig eller sådan nogle ting. Ja. Så vil jeg sige, at vi har også noget, der hedder Grøn Café, betyder simpelthen, at der hver evig eneste dag, så er der et lille måltid til børnene, når de er fri fra skole. Og det er gratis, fordi det er en del af den forældrebetaling, som vi får. Ja, så det er alt fra æbler, boller, alle mulige økologiske ting, som vi prøver at gå rigtig meget op i her på Rosen af, hvor man lige kan få en bid mad, så når madpakken den ikke længere er der. Ja. Skal de nogensinde have penge med? Ja, altså indimellem i caféen, hvis vi tager caféen for eksempel, der er der nogle gange nogle specielle ting, som vi sælger.
Men det er små ting også. Og ellers så, hvad det hedder, så er der nogle børn, der har penge med til, hvis de skal selv ned og købe noget guf. Så det er også en meget vigtig idé og god idé lige at lave en aftale med jeres børn omkring, hvad gør de? Fordi hvis de får nogle penge med pinden, så er der nogle af dem, der går ned i Netto eller ned i kiosken og køber. Andre gange, så er det også fordi, de har en dyr, hvor der skal foderbokse og nogle forskellige ting, som de køber, som de kan købe i... Hvad er det, kaninbarn? Vi har en lille kaninbutik. Ja, lige præcis. Ja. Og det er for alle dyr. Det er både for rotter, marsvin og kaniner. Hvor man kan købe nogle forskellige ting og købe nogle små og der guffer de, og sådan noget. Der har de penge med til det. Lige præcis. Ja, men okay. Altså maden til dyrene og sådan noget er gratis. Ja, ja, ja. Vi vil bunden også godt sige noget om aktiviteter på Rosendal. Der sker jo rigtig mange ting. Men vi har faktisk lavet nogle film, som vi også kan, ja. Så I kan få lidt bedre indtryk af Rosendal. Ja, ja, så det er det. Og nogle af de aktiviteter, der sker. Vi vil også godt sige lidt omkring børn og telefoner. Fordi at på Rosendal, der må børnene gerne have deres telefon på sig. De bruger den både fordi, at forældrene gerne kunne få fat på dem, men også fordi de bruger dem. Der er nogen, der tager en lille film af sig selv sammen med deres dyr, som de viser til bedsteforældrene, eller sammen, hvis de vil ride eller et eller andet. Og der er også nogle børn, der indimellem spiller med hinanden på telefonerne. Og vi holder øje med, om de bruger telefonerne for meget, om de ligesom gemmer sig i deres telefoner, eller om de bare lige har brug for en lille pause, eller hvad. Ja. Så vi synes selv, det går godt, og har ikke nogen striks telefonpolitik. Nej. Men har meget opmærksomhed på, om der bliver gamet for meget, eller man gemmer sig væk i sin telefon, hvis man kan sige det. Så er det jo også vigtigt at sige, at udover telefonen bliver brugt til, når de skal være i kontakt med jer som forældre, så er det jo også noget, de bruger indimellem til at interagere med hinanden. Og vi laver også nogle events, hvor de benytter telefonerne. Så uanset hvad, er det jo godt, at de lige har opladt telefonerne, inden de møder i skole. Ja. Måske noget om vores telefoner. Det var lige præcis det. Altså, kan du huske nummeret på cafetelefonen? Jamen i caféen, hvad det hedder, hvor der er daglige medarbejdere serverer ting, der er der altid en, der har en cafetelefon. Og cafetelefonnummeret er 44 77 32 69. Og det kan I ringe til helt frem til 17:30, hvis der nu er et eller andet, I vil have fat i. Det kan være, at I ikke kan få fat i jeres datter eller søn, eller I bare vil have en snak om et eller andet. I er også velkommen til at skrive til os på Tabulex, eller på den mail, der hedder bl-rosendal@bat.dk. Der kommer også en tekst her, tænker jeg. Ja. Godt, så vil vi sige lidt om miljøet på Rosendal. Allerførst, så vil sige, det er et trygt sted for børnene at være. Ja. Der er meget, meget få konflikter, og hvis vi ser noget, så er vi voksne altid med til at hjælpe børnene med at løse det. Vi kan jo godt tillade sig at sige, at det er stort set mobbefri zone. Ja. Men det er også fordi vores børn har, vi har sådan en kultur på Rosendal, når vi siger til børnene, hvis der er nogle ting, så kom til os. Så de benytter rigtig meget af de voksne. Ja. Og det kender de sikkert også fra SFO'en. Ja. Så børnene har et rigtig godt Rosendal, det kan vi godt tillade sig at sige. Medarbejderen, hver eneste dag er der 6-7, samtidig 8 medarbejdere på arbejde, som er både udendørs og indendørs. Ja. Lige i den her periode med corona er vi rigtig meget udendørs, men der er også nogle få rum, de kan være i indendørs. Ja, lige præcis. Så det er jo dejligt, nu har været rigtig godt. Ja. Så har vi en masse bænke og kroge og sådan nogle ting, hvor de også kan sidde og hygge sig. De må gerne have gæster med. Men som, når det er corona, som det er nu, så er det kun deres klassekammerater, det handler om. Og nogle af børn går i klubben, og nogle børn går på Rosendal fra den samme klasse, men de må gerne besøge hinanden, så længe de kun er sammen med klassekammeraterne. Så skal de huske at skrive sig på som gæst på krydsindsæden, så vi kan se, hvem der har været her. Ja. Så vil jeg godt sige lidt om forældresamarbejde. Vi har sådan, at vi lover forældrene, at hvis der er noget, der bekymrer os omkring et barn og et barns trivsel, så kontakter vi forældrene. Vi vil også gerne have, at forældrene kontakter os, hvis der er noget, de er bekymret for. Ja. Vi har et meget tæt samarbejde med skolen, og selvom der måske ikke er problemer på Rosendal, men hvis der var det i skolen, så kan vi godt være med til at løse det. Så man er altid velkommen, og vi håber, at man vil benytte sig af det som forældre, hvis man har noget, man er bekymret for. Så vil vi meget gerne være med til at sikre børnenes trivsel. Lige præcis. Ja. også for forældre. Vi har et husråd, som man kan blive valgt til. Ja, der, er cirka... der sidder nogle forældre fra de forskellige børns klasser, som også kan bidrage til nogle ting, og også være ligesom dem, der snakker for resten af forældrene, til, men hvad tænker de om Rosendal? Hvordan kunne vi gøre nogle ting bedre? Eller er der noget, vi skal gøre? Eller et eller andet, de ser. Så de også får noget information, som bliver meldt ud til resten af forældrene også. Og husrådet har mødet cirka 3 gange om året. Ja. Det er godt nok over et år siden, tror jeg, næsten på grund af corona. Ja. Men det får mig forhåbentlig i orden igen. Og fra husrådet kan man blive valgt videre til bestyrelsen fra hele Klub Ballup Nord, hvor vi gerne skulle have måske 2 fra husrådet, der også er med. Og hvis man nu gerne vil have noget
indblik i det, og hvad det hedder, få lov til at give nogle indspark som forældre til det her husråd, så har vi normalt haft sådan et år, eller to gange om året, hvor vi sådan alle sammen forældre mødes og sådan noget. Det er selvfølgelig lidt svært på grund af corona, men der har vi ligesom kunne få nye medlemmer, hvis der var nogen, der ville være en del af det, eller give sit besøg på det. Ikke? Det kommer vi sikkert også til at have. Helt ordentligt kan vi sige, at vi er rigtig glade for at se forældre på Rosendal. Ja, vi har et vildt forældresamarbejde, så vi er meget rigtig glade og stolte for. Ja, ja. Det er en af Rosendals absolutte styrkepositioner, det er det gode forældresamarbejde. Rosendal vil ikke se ud så godt ud, som det gør i øjeblikket, hvis der ikke har været forældre indover. Vi vil også gerne sige noget mere om kommunikation til forældrene. Vi bruger jo stadigvæk Tabulex. Skolen er på Aula, og klub og byggelejeplads kommer på Aula, ja. Men er det ikke endnu. Så vi kommunikerer via mails, vi sender fra Tabulex. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at I er inde i Tabulex og sætter et lille V. Jamen, der er sådan nogle hak i forhold til, vi har nogle forskellige aktiviteter og nogle forskellige tilladelser, som vi har brug for, at I som forældre siger god for. Det kan være, at jeres datter eller søn, hvad det hedder, eller jeres børn, hvad det hedder, skal have en kanin eller dyr, have lov til at ride, komme med ud på en tur, sådan nogle ting. Og der er simpelthen sådan 10 bokse, som I lige kan sætte et hak i, så vil sige, det giver vi tilladelse til. Det har de fleste, det har de jo gjort, da de meldte deres barn ind. Problemet er, hvis de ikke inde i Tabulex har sat et hak ved, at de gerne vil modtage mails, ja. Så får de ikke nogen mails. Men man kan maile også til Rosendal. Der er en mailadresse, der hedder bl-rosendal@balk.dk. Og nu kan vi jo se, at cirka halvdelen af dem, der skal starte 1. maj, de har ikke været inde og sætte et hak i Tabulex. Så derfor vil vi sige det videre. Mange af jer kender hinanden, sig det videre, fordi ellers så har vi svært ved at få kommunikation ud til alle forældre. Så plejer vi jo også at gøre det. Vi har jo de fleste af os en medarbejdertelefon, som I også kan komme i kontakt med, og en medarbejdermail. Men altså, den tror jeg, når I starter. Jeg tror, vi skal sende ud på en mail også til forældrene, alle de telefonnumre. Så vil vi gerne sige noget om den dag, børnene starter. Jeg kan starte med at sige, at de bliver hentet i skolen af medarbejderne på Rosendal, ja. Klassevis og taget op til Rosendal. Og så er der et introforløb. Jamen, vi kører typisk et introforløb i løbet af en uge, og det kan godt være, på grund af corona, at det er lidt anderledes, fordi vi skal opdele dem lidt, men at, hvor børnene kommer ind og rundt omkring fra forskellige klasser og prøver de forskellige ting. Ligesom når de har været oppe og besøger os normalt, så får de lov til at komme ind i et værksted en dag og prøve noget andet en anden dag, så de får lov til at prøve de her ting. Så der bliver sikkert en dag med rollespil, noget med noget ridning og de forskellige ting. Og ja, hvis man så ikke er til ridning eller ikke er til rollespil, eller kun ved det ene, så er det fint nok også. Så behøver man ikke være til det, men det er meget godt lige at få lov til at snuse lidt til det, få lov til at prøve det. Det er godt, hvad man finder ud af. Det var sgu meget godt. Ja, så vi laver et introforløb, så børnene kommer over og lærer Rosendal at kende. Simpelthen. Lige præcis. Yes. Det var alt det, vi havde. Prøv lige at gentage telefonnummeret. Jamen, telefonnummeret til klubtelefonen er 44 77 32 69. Og der er typisk altid medarbejdere på den. Hvis vi ikke lige tager den, så skal vi nok ringe tilbage. Ja. Og man kan også maile, og man kan også maile til mig på pka@balk.dk. Ja, og så er I jo også velkommen til at komme herop. Hvis I kommer herop, som det er lige nu. Jeg blev lige forstyrret af nogle børn. Ja, sådan er det. Sådan er det. Jeg tror også, vi var færdige. Yeah. Så vi siger bare, at vi glæder os til at modtage jeres børn, og håber, de får en rigtig god tid på Rosendal. Ja.